have her. Så det var din fars bud, vi skulle være hernede. Det synes jeg var rigtig valgt, Jonas, når nu det er det, der har sået de første frø i musik måske. Jeg ved det ikke. Men dygtig er du i hvert fald. Det så vi jo tydeligt i går. Og noget af det, jeg havde tænkt på at sige, fordi jeg havde hørt, at I var med alle tre. Nu er jeg til X-Factor i rigtig mange år. Og jeg har aldrig nogensinde oplevet så ukrukkede piger som jer. I har været så naturlige, I var igennem. I har været kunne mærke ind i stuerne, lige ind i vores hjerte. Det er det, der gør jer til nogle særlige stjerner. Du vandt, men de andre er bestemt også dygtige. Så det var, og vi hører jo også på procenterne, de var jo tæt på, så det var jo, det var jo små nuancer måske. Ja. Jeg synes, det du synes, det er fantastisk. Og jeg glæder mig til, at vi forhåbentlig får mere ved af det lige. Når vi nu holder noget i gang med, så er det jo dejligt, at vi har en lokal. Stort, stort tillykke. Tak. Og held og lykke med alt det videre. Spændende, der skal ske for dig nu. Det glæder jeg mig også. Og så tak til Kulturrådet for at finde ud af, at vi trods alt kunne få lov at fejre dig. Bare en lille smule også herhjemme og hive dig ud af, og jeg synes, det var godt, når du får lov til. Sådan, godmorgen Danmark. Hold da nu op. Det er ikke en fest, hva'? Ja. Tillykke. Og skal vi ikke lige råbe et trefoldigt leve fra Thor Solvej? Er I med på det? Solvej længe leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Jeg ved ikke om det.